TV-avisen var som de eneste med, da en repræsentant for henholdsvis Hells Angels og Bandidos for nogle timer siden mødtes og officielt sluttede fred. De to grupper vil ikke selv anerkende ordet fred, fordi det nødvendigvis ligger i forlængelse af ordet krig. En krig, som begge grupper til stadighed har benægtet. De kalder i stedet aftalen for et samarbejde for hele Skandinavien. Men uanset ordkløveriet er begge parter enige om, at blodsudgydelserne skal stoppe nu. Er vi binder om at samarbejde? Om hvad? Ja, om at undgå de konfrontationer, der har været. Hvordan kan I sikre, at det kan undgås i fremtiden? Vi kan ikke give nogen garantier for, at det ikke sker. Men vi kan sige, at det er nu, vi aktivt går ind og sørger for, at de mennesker, der træder ved siden af, at den der samarbejdsaftale, at de bliver ekskluderet for vores bikerkultur. Det er det, vi kan love. Det lyder som om, vi skal til at rense ud i egne rækker. Er det det, der skal til at ske, eller hvad? Nej, vi prøver ligesom at ligesom give et budskab nu her, ikke? Til resten af bikerverdenen, at vi samarbejder nu, og vi vil ikke finde os i, at der er nogen, der trodser det, som vi har nu at blive enige om. Det vil sige, at alle vores supporter og hvem der nu ellers er tilhængere af de to klubber og sådan noget, de skal vide, at vi har indgået det samarbejde. Så hvis de træder ved siden af, så er det misforstået loyalitet. Hvorfor kommer den lige præcis nu, den aftale? Jamen, er det for tidligt? Nej, jeg kan så også vente om at sige, at I er bange for justitsministeren, som ligger og opererer med eventuelt at forbyde jer her om mindre end et halvt års tid? Nej, men altså, vi er jo en motorcykel, vi er jo to motorcykelorganisationer. Og vi har ikke, altså vi har ikke nogen lovgivning om, hvad folk kan lave, når de tager hjem fra vores motorcykelklub. Men på et eller andet tidspunkt, så kan man se ligesom, at det skader. De ting, der sker, har kommet til at gøre skade på det, vores miljø. Og derfor så er vi så endelig blevet enige om, at vi skal have samarbejde med at ligesom få stoppet de ting, der sker. Det er jo ikke noget med timing at gøre. Det er svært at time sådan noget her. I har siddet sammen, eller i hvert fald talt sammen igennem advokat Torkild Høj i flere måneder. Og har det været svært? Selvfølgelig har det været svært. Fordi ja, det er klart, der er selvfølgelig nogle sår og sådan noget der, men det går godt. Det har været meget vigtigt for jer at understrege, også før det her interview, og så vidt jeg orienterede også under forhandlingerne om den her aftale, at der er ingen af jer, der vil snakke fortid om de ting, som har fundet, de blodige ting, kan man godt konstatere, der har fundet sted de sidste halvanden år. Hvorfor er det så vigtigt at starte på år 0? Fordi vi kommer ingen vejen ved at se baglæns. Vi kommer kun nogle veje nu ved at gå fremad. Altså, jo mere vi pløjer det, der er sket, jo mere ripper vi op i folks seng. Ja. Det værst tænkelige, der kan ske, det er vel, at i morgen eller om en uge, så er der et nyt sammenstød. Så er det vel ikke sådan, at de to grupper så skal til at feje flæsket på hinanden igen. Altså, hvor meget elastik er der lagt ind? Nå, men det er det, vi siger, at hvis det ikke bliver efterlevet, så er de ekskluderet for de to klubber og i det hele taget for bikermiljøet. Og det er det signal, vi sender nu. Og det skulle være stærkt nok, og det er der, altså, det er jo der motivationen for at efterleve det skal ligge. Skal I lægge sammen? Skal I dele Danmark? Der har også været forlydende om, at Bandidos skulle lægges ind under Hells Angels, som en form for sådan, de kunne få lov til at være der, men det så var jer, der bestemte. Jamen, altså alle de der spekulationer vil vi ikke gå ind i. Så I er for fremtiden altså, også? Det vil også sige, at hovedsagen for folk må også være, at der er ro. Men I er for fremtiden to separate og selvstændige organisationer? Vi kigger hinanden i øjnene, og der snakker vi sammen derfra. Så I går ikke med samme vest om en måned? Det er alle de ting, vi slet ikke kommenterer overhovedet. Det er så noget, I skal forhandle om senere, eller hvad? Vi vil ikke kommentere om, hvad vi skal forhandle om, og hvordan det skal hele hænge sammen i en vest. Altså under talrige ransagninger bliver der jo stadigvæk fundet våben hos folk i jeres omgangskreds. Hvad skal man gøre med de våben? Jamen, vi er ikke politifolk. Vi er bikere, og det vil vi prøve at rette op på og vise, vi er. Og hvad folk vil, altså hvad supporter, eller hvad folk udenfor, de ligger og laver. Altså, vi har også fået, der er jo fundet masser af våben hos folk, og så bliver de bare gjort til supporter, uden de nogensinde har haft noget med vores miljø at gøre overhovedet. Altså, vi kan ikke gå rundt og rydde op i miljøet, og det må være politiets opgave, ikke vores. Men at de træder frem i dag, vil også signal om, at hvis de har noget, så skal vi i hvert fald stille med det, og de må gerne skaffe sig af med det på et eller andet tidspunkt. Vi har ikke nogen lovgivning om det. Nej. Men det ville være rart. Det ville det. Hvad med fremtiden? Skal I samarbejde med politiet? Altså, I skal vel have en eller anden form for dialog i gang med dem. Bliver I ikke nødt til det, hvis I skal kunne jo, altså, det er klart, når vi snakker om dem med klubhusene og sådan noget, det er klart, at de må blive lagt et hensigtsmæssigt sted. Og hvis du kalder det samarbejde med politiet, så er det klart, at på det punkt, der er vi selvfølgelig
rådfører som politiet. Og hvem der ellers er, der skal spørges i det henseende. Ikke? Så det måske også i miljøet rundt om der, hvor klubhusen skal være. Ja. Selvfølgelig er vi, fordi så snart lige meget, hvor vi vil ligge i klubhus, vil folk jo synes, ej, hvorfor skulle det gå ud over os? Fordi folk er selvfølgelig stadigvæk har selvfølgelig en nervøsitet over, at der skal ske et eller andet eller noget. Hvor mange sammenstød skal der til, før den her samarbejdsaftale er opgivet? Så noget kan vi ikke se. Altså, det er jo, det kan du godt forstå, det kan vi jo ikke svare på. Det her. Altså, vi sidder ikke her i dag for at tro på muligt, hvis der kommer sammenstød i morgen. Vi sidder her i dag, for vi tror på, at der ikke kommer noget sammenstød. Ja. Og vi ligesom forhåber på, at vi har så meget opbakning bag det, vi gør, at der ikke kommer noget sammenstød. Og det er sådan set også derfor, vi som sidder her, ligesom for at vise, ligesom for at fortælle folk helt det ude i bagerste række, at der skal ikke ske flere sammenstød. Altså, vi tolererer ikke flere sammenstød. Hvis vi ikke selv havde troen på det, ikke? Altså, så er det klart, så ville vi jo ikke have optrædet her.